Hey guys, for det første grund til, at jeg hætte på i dag, det er fordi, at mit hår det ligner lort, fordi det er lørdag, og jeg har ikke fået tøj på endnu, som I kan se. Så, jeg keder mig røvsygt meget, så jeg vil lave en video om, hvor meget jeg keder mig. Egentlig en herredårlig idé, men det gør jeg altså bare. Fordi at jeg går og venter på i aften, hvor jeg skal ud og spise med mine forældre. På Capri, som er en restaurant inde i Odense, der laver mega gode pizzaer og alt muligt andet italiensk mad. Så det glæder jeg mig til. Jeg har spillet alt for meget PlayStation i dag, så det sker jeg godt nok ikke lige nu. Så jeg finder ud af, hvad jeg ellers skal lave så. Forresten, jeg filmer med min nye iPod 5, lige kommet ud i forgårs, og jeg var den første i hele Odense, der fik den, som jeg er faktisk rigtig stolt af. Jeg er sådan lidt skuffet over, at jeg ikke fik en præmie for det, men fuck det. Jeg er den første i hele Odense, der fik iPod 5, og det er rimelig fedt. Men jeg keder mig her meget. Så jeg bare sidder og leger med min iPod sådan et stykke tid. Jeg købte den i går. Så. Af Else. Ja. Så. Lækre ben. Med strømper på, det ligner sådan en morfar. Med ben og strømper og alt muligt. Nå, fuck det. Nå, men jeg vil fortsætte med mit YouTube-marathon, som jeg ikke rigtig har gang i. Men jeg sidder bare og searcher lidt på nettet. Lidt ord. På fede videoer og sådan noget. Mest Gustav Winter og hans mega vilde videoer, og så også lidt forskellige andet. Men mest ham. Jeg sidder bare og finder nogle videoer, jeg ikke har set før. Men fortsat god lørdag til jer alle sammen. Ja, I må meget gerne lige like den video her. Jeg tror det er der, eller så det der. Jeg har ikke rigtig fundet ud af det. En af de to steder dernede, så det må I meget gerne. Ses. Forresten, husk lige at like den video her, som jeg sagde før, med en af hjørnerne. Og jeg laver lige et link her nu til min blog, som er på Facebook. Og ja, vi ses. The Rock in the building. Khalid, Ramel, Pharrell in the house. Yes. Live from United States, Brooklyn, New York, it's your boy. Young. The nephews is in the house. As soon as the beat drop, we got the streets locked overseas. A Punjabi MC in the rock. I came to see the mommies in the spot. On the count of 3, drop your body like it's hot. 1, young, 2, you. 1, 2, 3, young hoser. Snake charmer, move your body like a snake, mama. Make me wanna put the snake on ya. I'm on my 8th summer, still hot. Young's the 8th wonder. All I do is get bread, yeah. I take wonder. I take one of your chicks straight from under your armpit. The black Brad Pitt. Sorry, det var bare lidt random det der. Husk at like min blog. Jeg laver også, jeg skriver lige hvad jeg hedder inde på Instagram, der må jeg gerne lide. Som alle skriver, make the blue button green. I må gerne lige follow mig derinde. Vi ses!